Aarhus Charter A/S erhvervscase. Retningslinjer udarbejdet af Markus. Karakteristik af virksomheden. Aarhus Charter A/S blev stiftet af Ulla Andersen og Jette Rantala i 1988. Aarhus Charter havde deres første underskud i regnskabsåret 2011-2012, hvilket var utroligt skuffende. De har 32 fuldtidsansatte, og når det er højsæson, så har de en guide per 50. gæst, hvor der så er 150 gæster per fly, så der er 3 guides. Branchen Aarhus Charter er charterrejser, og Aarhus Charter er en markedsniche, da de har en utrolig lille del af markedet. De følger ikke nogen af markederne. De udtaler selv, at deres målgruppe er fra 1 til 99 år. Kritiske succesfaktorer for charterrejsebranchen. En vigtig succesfaktor er kapacitetsudnyttelse, hvor det er vigtigt, at selskaberne får solgt alle deres billetter, da de ellers ikke opnår den fulde kapacitet. Virksomhederne skal derudover også være i stand til at tilpasse sig konjunktursvingningerne, da det er en konjunkturfølsom branche, det er i, da folk mest køber deres rejser, når det er højkonjunktur. Til slut så skal virksomhederne have attraktive priser i forhold til udbudt services, da folk fra internet for eksempel kun tænker på pris. Problemstillinger. Her har vi så 5 problemstillinger, hvor det kun er én, som vil blive taget udgangspunkt i. Den jeg har valgt at gå i dybden med er internetsalg hos forbrugerne er stigende, hvilket er et problem for Aarhus Charter A/S, da deres kernekompetence er service. Derudover så har vi også bred målgruppe, trusler for lavprisflyselskaber, virksomheden har et faldende overskud, og deres forhåndsbetaling binder likviditet i noget usikkert. Her har vi så Porters kinesiske konkurrencestrategier, hvor de på nuværende tidspunkt er under fokuseret differentiering, da deres unikke produkt er service, hvilket afspejler sin stor andel af deres kunder er tilbagevendende, hvilket må sige, at de gør det godt. Og en anden grund er, at de ikke har en stor del af totalmarkedet. Grunden til, at det også er et unikt produkt, er fordi, at der er flere af deres konkurrenter, som ikke har den lige så gode service som Aarhus Charter. Hvad de måske mere skal fokusere på, er at komme over i omkostningsfokus, da de ikke har haft de bedste regnskabsår her på det sidste. Her skal de så have lave omkostninger, men stadig bevare den lille andel af totalmarkedet. Her flytter de der så længere væk fra deres kernekompetence som service, men de bliver simpelthen nødt til at tilpasse sig det veludviklede marked. De 7 P'er. På nuværende tidspunkt fokuserer Aarhus Charter på Physical Evidence, People og Product, da de fokuserer på den samlede serviceydelse igennem hele forløbet af turen, og grundet den meget personlige kontakt med kunden, da Jette hun fortæller, at hun også nogle gange tager med på rejserne med kunderne. Det de måske mere burde fokusere på er price, process og place, hvor price skal de måske regulere prisen, da folk på internettet ikke tænker på andet end pris, og process, fordi de skal reducere omkostningerne ved deres fremstilling af service, og place, da de skal optimere salget på deres hjemmeside. Her har vi så 4 løsningsforslag, hvor det første er at optimere deres salg på internettet og opdatere deres hjemmeside, markedsføring rettet mod deres hjemmeside samt rettet mod forbrugerne på internet, sænke priserne, så de kan konkurrere med lavprisselskaberne og andre lavprisudbydere af rejser, men dermed slække på deres kernekompetence, lukke deres telefonafdeling og kun sælge i butik og på internettet. Jeg har valgt at gå i dybden med at optimere deres salg på internettet og opdatere deres hjemmeside. Her regulerer man også prisen lidt, da man vælger at optimere den, og hele tiden kan regulere i forhold til udbudt kapacitet. Grunden til valget er, at det virker som det mest realistiske, og fordi at det nok er det, der er nemmest udførligt, og fordi salg over internettet er i en rivende udvikling. Der er dog nogle konsekvenser ved dette løsningsforslag. Her vil der blive kigget på både fordele og ulemper ved valg af løsningsforslaget. Fordel: man vil kunne ramme en meget bredere målgruppe, hvis man vælger at optimere hjemmesiden. Dog er deres målgruppe allerede meget bred, men de vil simpelthen kunne ramme den bedre ved at optimere deres hjemmeside og effektivisere den. Derudover så er der også færre omkostninger forbundet med internetsalg, da der ikke behøves lige så mange til at lukke et salg, da kunden bare trykker ind og køber. Man vil muligvis kunne med en større markedsandel ved dette, da man rammer den bredere og flere,
da mange bruger internettet. Den troværdige kunde vil man ikke miste, da de stadig kan benytte deres butik, hvilket er utroligt positivt. Der vil her også komme en bedre udnyttelse af kapacitet, da man også kan regulere priserne meget hurtigere, og derved få den sidste kapacitet udnyttet. Der er dog også nogle ulemper. Aarhus Charter må for eksempel ofre deres kerneværdi, som er deres service, da noget af det personlige salg forsvinder, da procentstigningen nok vil være højere over internettet. Altså det vil nok stige. De vil muligvis ofre deres primære målgruppe, som er den ældre generation, da det ikke er alle ældre, som er lige så gode teknisk. Så er der ved at komme en højere udvikling ved, at ældre også bruger computer. Aarhus Charter måske også gå på kompromis med deres loft på rejser, da der måske vil komme en højere efterspørgsel på deres rejser, hvis de regulerer prisen, når der kommer mere på internettet. Hvilket så vil sige, at deres udbud skal stige. Metoden, som er brugt til dette, er information fra både A- og B-bøgerne, og så er der også blevet benyttet det udleverede casemateriale, som er internt. Derudover er der også brugt deres egen hjemmeside og årsregnskaber for navne og numre, hvilket også er internt. Disse kilder er troværdige, da dog kan man sige, at når det er internt materiale, så vil Aarhus Charter jo aldrig gå ind og fokusere på de dårlige ting, men mere på de gode.